Som helt ny, der ikke har prøvet at være ude og sælge før, så kan jeg på det varmeste anbefale det her kursus. Det giver en masse gode værktøjer til at ruste dig godt til, når du står i situationen. Hvordan du laver en god fremvisning. Hvordan er det lige, du fikser en købsaftale, hvis du er så heldig at få den igennem. Og hvordan er det, du i hele taget forbedrer dit arbejde til dagligt og bliver den bedste udgave og den bedste trainee, du kan blive. Det kan det her kursus gøre for dig. Det har virket sindssygt godt for mig. Jeg har haft stor succes allerede, bare på de 2 måneder, jeg har været i gang. De varmeste anbefalinger herfra. Jamen det som jeg personligt har fået ud af det her Turbo Trainee forløb, det er til dels har jeg fået en masse glæde ved mit arbejde, blandt andet også ved de ting, som egentlig er standard, som er kedelige, som mange med mange års erfaring måske gør på en måde, men jeg har ligesom fået et glimt tilbage i øjet, selv på de små sager, hvis man kan sige det på den måde. Samtidig er jeg blevet mere udad åben. Jeg kan mærke det på mine resultater. Jeg kan se det på den måde, jeg arbejder. Jeg kan mærke det på mine kunder. Jeg kan mærke det både på sælgere, jeg kan mærke det på købere, og jeg kan mærke det på mine kollegaer. De synes, at jeg har ligesom fået en udvikling opad. Det er super fedt.